28. marts, der starter vores næste kursus i mundtlig formidling. Vi kommer ikke til at lære dig at holde styr på kuverter, men vi kommer til at lære dig at holde den fedeste takketale. Eller bare taler, du kan bruge i en hvilken som helst anden situation. Mundtlig formidling handler om at præsentere sig mundtligt. Og derfor så får vi også besøg af Dr. Nick Morgan. Han bliver fløjet ind fra USA for at holde et oplæg her på skolen, hvor du får en plads på en af stolerækkerne, hvis du tilmelder dig kurset. Vi bruger hans bog, Power Cues, som handler om både det verbale sprog og det nonverbale sprog, og hvordan de to ting hænger sammen, når man formidler sig mundtligt. Kom og vær med. Du bliver rigtig dygtig til mundtlig formidling. Jeg glæder mig til at møde dig.